han noget valg? Nej. Du siger bare ikke så meget. Hvad skal du lave i dag så? Ikke rigtig noget, tror jeg. En plan. Ikke så meget. Hvem dig? Jeg glæder mig sindssygt meget. Åh, oh, se. Men du skal altså lige høre noget sindssygt. Kom med. Jeg gik på Netby. Ja. Jeg skal nemlig ned og købe mand til min mor. Ja. Og så kom ham her dreng der. Jeg ved ikke, om du har hørt af ham. Altså, han gik lige forbi mig. Og jeg var sådan, åh. Oh. Og så smilte han bare mega meget til mig. Oh my god. Ja, det tænker jeg virkelig også. Virkelig få. Sådan, jeg går bare lige forbi ham, så smiler han bare til mig og siger hej, og jeg var bare sådan, what? Men det er ikke, det er overhovedet ikke det bedste af det hele. Så kommer jeg sådan længere ned ad gaden, og ved du hvem der så kommer gående? Gør han det? Nej. Harry Styles. Nå, men hvad skal du ellers leve? Jo, jeg skal passe sammen med nogle af mine venner i morgen, sådan, hvor vi bare skal ned i byen og lige høre, så skal du? Jeg skal ikke rigtig leve noget. Nå, men min mor hun kalder, jeg ved så smut. Ja, hej hej. Hej hej. Godt. I dag så kommer vi til at få en tak fordi du kunne komme. Det var godt du kommer til tiden. Lige nogle beskeder inden vi går i gang med matematik. Det er i dag der kommer vi til at få en spritny elev ind. Sasha, hvis du har lyst til at komme ind for det. Alle sammen sig lige hej til Sasha for. Hej Sasha. Sasha, hvis du vil være sød og tage plads over ved siden af Amalie derovre, så tror jeg det. Godt, og jeg forventer selvfølgelig at I alle sammen tager rigtig godt imod Sasha. Og gode med hende. Nå, tilbage til matematikken. Og så er det herude, det er så vores faggang med madkundskab og sådan noget. Nå, der får sig en morgen, skriver ligesom et barn, ikke? Det er en ny FIFA, eller jeg synes, det er faktisk ret god kvali. Ja, den er sådan okay. Og det er ikke bare pay to win, som det har været før. Nej. Skal vi gå op glassen? Ja, lad os. Hvad så? Sidder I her? Ej, Sassi, sidder du med hende? Hendes far skred fra hende som lille, fordi hun ikke, fordi han ikke gad at have hende. Hallo, ved I godt, at Bjørn og Felix, de mobber Amalie? Det skal være så godt, nu er ved. Skal vi ikke gå og sige undskyld til Amalie? Jo, lad os det. Hej Amalie. Jeg vil bare gerne sige undskyld, fordi jeg mobber dig. Jeg synes ikke, det er ordentligt. Nej, jeg kunne ikke være med hende. Vi gik vist lov at snakke. Når man tænker sådan, så hvis det var en selv, så kunne man nok godt se, at det ikke ville være sjovt. Så vil du spørge, om vi også kunne blive venner igen? Det kan vi gøre. Okay, du bare det. Ingen har til et fællesskab, der er fuld af mobning. Alle har brug for venner til at blive støttet af. Mobning er virkelig ikke rart, ikke for nogen. Mobning foregår tit i folkeskolen, på arbejdspladser og over nettet. Mobning er overalt. Det er vigtigt, inden du trykker send på beskeden, inden du siger de hårde ord, eller inden du giver igen, at du stopper op og tænker. Tænk over, hvad det er, du står i, og hvad det er, du laver. Måske er du nummer 8, der siger til en person, at de er dumme, grimme eller noget helt tredje. Det, at du siger noget til et andet menneske, med så nedbryder et menneske. Du ødelægger et andet menneske, og vil du gerne selv ødelægges. Et ord kan sige meget, der gør godt, men det kan også nedbryde et andet menneske. Man kan jo sagtens sige, at der ville blive meget bedre, hvis der var fred på jorden. Men så vil der ikke være andre mennesker her på jorden. Det allerbedste vil egentlig bare at være stopmobning. Stop mobning og pas på de værdifulde fællesskaber.